På et tidspunkt, så river han de her loftbrædder ned, og der er bare sort. Helt sort. Hjørnet spreder sig ud, alting. Da han river noget isolering ned, så kommer der også en lille vandpyt med ned, der har ligget der i et par år. Så er der ikke bare svamp. Der er rigtig meget svamp, som man siger. Jeg er en af stifterne af en friskole på Amager, der hedder Den Grønne Friskole. Vi vil gerne renovere en gammel, flot træbygning på den her grund, vi havde, hvor vi har skole. Jeg tror, der går under 45 minutter, da vi starter med at begynde at rive den ned. Hvor, da vi har fjernet fire brædder, viser sig, at de fire brædder, som var rigtig flotte og rustikke, sad ovenpå nogle andre brædder. De viste sig at være fyldt med blyholdig maling fra 40-50'erne. Sådan bliver det også bare ved. Det er, man kan sige, bygningen er gaven, der bliver ved med at give, hvis man gerne vil have råd og svamp og skimmel og blyholdig maling. Og det viser sig, at vi inden for en uge kan konstatere, at hele bygningen er det, man kalder fucked up. Hvis det nu bare havde været mig selv, så havde jeg formentlig ligget i en anden form for fosterstilling og grædt. Men det heldige er, at vi er fælles om det her. Fordi det, der sker, når man er allerlængst ude, og det hele lortet brænder, så kan man få gode idéer. Specielt, hvis man er flere om det. Så vi får den her idé om, at vi kan faktisk bygge et helt moderne, nyt træhus ud af fuldstændig bæredygtige materialer. Og det blev til nogle virkelig fantastiske arbejdsvirkninger, hvor alle lærte at smøre ler på vægge. Så det, jeg lærte, det var, at når vi løftede det her i fællesskab, så kom der så mange goder ud af det.